I dag er det tredje uge i streg, at jeg kører med Food Champions Rewards her på kanalen, fordi jeg har spillet Food Champions igen. Hvis I vil se, hvordan det gik, så har jeg lavet en recap-video. Tjek den ud. Og så skal vi heller ikke spille så meget tid, fordi der skal bare åbnes nogle motherfucking rewards, nogle motherfucking packs. Ja tak, hvorfor siger jeg motherfucking hele tiden? Det ved jeg ikke, det lyder bare fedt. Anyways, det er sådan, at som I kan se, jeg har en helvedes masse packs, det er fordi rigtig mange af dem er til min Team of the Year pack-åbning, som jeg ved ikke, om den video faktisk er kommet ud på det tidspunkt, når den er kommet ud. Det finder vi ud af. I hvert fald, derfor kommer vi ikke til at sidde og åbne 68 packs, men jeg kommer til at åbne i hvert fald mine rewards, og så måske lige et par ekstra packs her, hvis det er det, vi lige føler. For så ja, Team of the Year er ude lige nu, der er Team of the Year icons. Det ser spændende ud, det hele. Jeg glæder mig, og lad os da bare komme i gang. Så som I kan se, jeg fik altså igen rang 5. Jeg tror, det var 12 wins, jeg endte på sidste uge. Ved I, hvordan det gik med vores det her player picks her? Ja, det gik rimelig okay, lad os bare sige det sammen. Så lad os se, om I ikke kan step it up big time igen. Vi hopper i hvert fald ud i det første player pick, hvor vi får en en 8 fish rate inform Dybala. Altså, don't mind if I do. Ja, han er sgu da i inform nu. Det vil egentlig et rimelig godt kort. Om ikke andet, så er det bare et 8 fish rate inform, som bare i sig selv altid kan bruges. Hey, prøv at høre. I'll fucking take it. Så længe jeg ikke får ham i min player pick nu. I min full champions player pick. Det vil virkelig shoot røv. Vi tager den næste player pick, og her får vi, okay, så... Så er vi back down to earth igen. Vi får stadig en 86 rated. Stadig decent. Jeg ved, der er kommet en icon SPC ud. Jeg tænker faktisk, at den skal laves. Men vi tager en Immobile. Det var ikke lige helt en babs. Men prøv at høre. Stadig fint. Decent. Lad os bare få taget de her player picks her. Lad os se, hvad vi får i den første her. Det var ikke lige frem så fantastisk. Det er nok ham her, Diarra, der ser ud til at være den bedste. Hans kort er jo egentlig decent, men kommer nok ikke til at bruge ham. Vi hopper videre. Næst sidste player pick. Og oh my days, det er godt nok skuffende. Lukman, lidt skuffende. Og igen, jeg ved ikke, hvor meget bedre det kan blive anyways, men lad os bare få taget det sidste player pick, og lad os se, om der gemmer sig et eller andet spændende under det sidste. Et Narrow Ramsdale, 5 fish rated. Det bliver nok ikke bedre end det. Ham her, Turam, ser også, nej. Ser det okay ud? Nej, det gør han faktisk ikke. Vi tager Aaron Ramsdale, og med det. Det var min player picks. Vi var ikke lige helt der, hvor vi var sidste uge, men det er stadig decent. I'll take it. Hey yo, what's up? The Crouch for fremtiden, fordi jeg lige bringer jer en meddelelse midt i videoen. Jeg skal selvfølgelig takke min sponsor på kanalen, Ineva.com. Mine damer og herrer, det er dem, der basically sponsorerer og hjælper med, at jeg kan lave det lidt content her derude. Så tak til dem også. Og som I kan se, hvad er Ineva.com? Jamen, I kan se det her. De sælger basically alt du kan bruge til spil, alt du kan bruge. Du kan se det her, de har en der January sale i PT, hvor du kan få ekstra 5% bare fordi de er fucking nice. Det er her, jeg altid plejer at købe min FIFA points for eksempel, eller jeg plejer at købe de her wallet top-ups. Igen, hold øje med, om det rent faktisk er billigere. Nu koster det 59 euro, 400 kroner for eksempel. Jeg ved ikke, om det nogle gange er om det lige nu er dyrere eller billigere. Nogle gange kan du købe for eksempel 400 kroner til, hvad der svarer til 350. Så igen, det er literally gratis penge, du får. Så hop ind og hold øje med det. Og hold også øje med, at du for eksempel kan få PS Plus membership. Kan du også købe billigere herinde 3 måneder for 24 euro. Kan du også oftere få herinde billigere, end ved at købe det gennem der, altså PlayStation's egen store. Så ja, tjek det ud. Link nede i beskrivelsen, hvor du vitterligt bare kan købe igen. Prøv at se, du kan fucking gavekort til Zalando. Bro, igen, det er stedet at handle det her. Så tjek dem ud, og shout out til dem, der selvfølgelig betaler mig noget af det her indslag her. Men det er oprigtigt et fedt sted at handle derinde. Jeg har gjort det selv flere gange, og det er 100% trusted, og I får produkterne med det samme. Så I kan trykke handle derinde, og støtte mig selvfølgelig ved at bruge linket nede i beskrivelsen. Og med det, lad os bare komme videre med rewardsene. Som I kan se her, vi har selvfølgelig Premium Team of the Week pack, let's go. Og så har vi altså også en ultimative pakke, og vi har en 50k pack. Det var de rewards, jeg fik ud over mine player picks. Udover det har jeg også lige samlet, jeg har lavet det her Icon Player, eller Icon Pack. Det bliver en anden, det bliver en video for sig selv. Det kan jeg lige så godt sige med sammen, det bliver en video for sig selv. Jeg har også lavet lidt andre spændende packs, 3 angriber med 83+, 2 spillerpakke med 83+, og så bare lidt random packs, der ligger her også. Så jeg tænker, lad os da bare få dem åbnet, eller se om der gemmer sig et eller andet godt. Men lige skal tage det med i videoen her, why not? 20 minutes later. Okay, der var så ikke noget godt i de tre packs overhovedet, så lad os bare hoppe videre. Vi tager den her 2 spillerpakke 83+. Let's go. Giver selv en decent her, EA. Tjern. Et board, først og fremmest. Er det en Kostic fra Juve? Therapy rated. It's alright. Og så har vi de her tre angriber packs med 83+.
Lad os se, hvad der gemmer sig. Første pakke. Ikke noget umiddelbart godt. En højere wing fra Argentina, som ikke er the GOAT. Lionel Messi, vi tager afsted for en Di Maria. Vi får dem bare, der alle Juventus-spillerne. De har tydeligvis også brug for at komme af med dem, efter de har trukket 15 point fra i ligaen. Og så har vi altså den sidste, de har tre angriber packs, inden vi skal ind i selve rewardsene. Og lad os bare være ærlige at sige... en Patrick Schick. En Patrick Schick. Fair play. Igen, altså en masse 85 rated. Spillere, vi får ind her. Og lidt 4-4 rated også, og så lige en Jadon Sancho, og igen, det er untradeable, goddammit. Og så Zapata ligger der også bare, altså som jeg har også bare fået i næsten alle packs, jeg har åbnet. Men en Patrick Schick, og igen, altså når det kommer til stykket, så er det også bare, vi kan altid bruge noget mere fod af klubben. Det kan vi altid, for der kommer til at være flere af de her icon packs, vi skal lave i fremtiden. Men det der også kommer til at ske, ikke i fremtiden, men faktisk lige nu og her, da vi skal åbne min fucking rewards, boys. Er I klar? Jeg kunne ikke høre jer. Er I klar? Respekt, hvis I rent faktisk havde råbt derude. Fair play. Det tager jeg den af for. Hvis I ikke gjorde, så kan jeg ikke forstå det. Det er egentlig fair nok. Det ville være lidt mærkeligt. Anyways, vi hopper i gang med det. Den første pack, 50k-pakken. Og i den får vi i hvert fald et board, ikke en walkout lige af det. Venstre kant. Er det en Cody Gakpo? Det er en Cody Gakpo. Det er simpelthen det bedste. En 83 rated. Det var skuffende. Det var meget, meget skuffende. Og så har vi den altså 125k-pakken. Ultimative pakke. Please, EA. Giv os et decent her. Det der, det ser bare ikke godt ud. Er det for alle de Maria igen? Brother. En ultimative pack. Vi har det værste er, nu er det tredje uge i træk, jeg laver de her Food Champions Rewards. Og jeg har aldrig fået noget, der var godt i de her sådan faktisk almindelige pakker. Altså, jeg får det der plastik med en bob, som var sådan det mest random out of nowhere. Men her er der bare sket ingenting. Vi får en Juventus-spiller igen. Altså, de vil bare med alle sammen Blachowicz. Jesus Christ. Vi får ham her. Vi får også en inform. Det kan jeg selvfølgelig nævne. Vi får Penrise. Fedt navn. Og til sidst, mine damer og herrer, så har vi den altså Premium Team of the Week-pakken. Please, igen. Jeg ved ikke, hvem der er i inform, hvem der er i Team of the Week den her uge. Jeg har ingen anelse overhovedet. Men please, kan vi ikke bare få et eller andet, der bare er en lille spule guts. Lad os åbne den, og lad os se, hvad det bliver til. For nigeriansk angriber. En Victor Osimhen. Okay, han har simpelthen fået endnu en inform. Jeg har hans 85 inform i rød. Han har simpelthen fået en til Jesus Christ. Den mand er jo så også bare en ting. Han får informs hele tiden. Men 20-traded Osimhen er faktisk ret decent, er det ikke? Altså jeg ved igen, fordi jeg ved ikke, hvad der ellers er. Der er en Timo Pukis. Nice. Han går nok ikke for det helt store. Og så er der ham her, Cornets her. Men altså Osimhen, går han egentlig for noget? Han går engang. Oh my days, bro. Hans kort er jo, altså, er jo ikke fordi det er vanvittigt godt, men det er da ikke elendigt. Right? Og jeg kan se, to be fair, når du kigger på hele Team of the Week, der var måske kun én spiller, der faktisk var noget værd for. Det var selvfølgelig Rashford. Men udover det, altså, så var også men en af de dyrere til 22k. Så han kan da blive solgt. Ham her kan vi kigge, ham her kan vi kigge sælge. Og så er der lidt penge i banken, trods alt. Men det med her, det var faktisk det for den her rewards video. Den her lille bitte pack opening her. Så yes, igen, ikke sådan de mest vanvittige rewards, vi fik Mbapp sidste uge. Det kunne vi, det vidste jeg godt, det kunne vi nok ikke overgå. Og det, nej, det kunne vi heller ikke her. Så det er, hvad det er. Mine damer og herrer, tak fordi I med alle sammen. Fornøjelse at underholde jer som sædvanligt. Jeg håber, I nyder at se det. Jeg håber, I nyder at fortsætte at kigge med på de her Food Champions Rewards. Og jeg er Rik at sige en tak fordi I med alle sammen. Peace.